Ligesom at vi mennesker udvikler sig, så udvikler ordene sig også. Et eksempel på et ord, der har ændret betydning, det er ordet spotte. For 20 år siden, der ville ordet spotte betyde at gøre nar eller at håne. Men nu har vi lånt det engelske ord to spot, som betyder at få øje på. Et andet eksempel er ordet billig. Tidligere der betød ordet billig rimelig, men efterhånden som ordet især blev brugt i sammenhængen med billige priser, det vil så sige rimelige priser, så kom ordet til at betyde ikke dyr, som en modsætning af dyr.